Hej igen YouTube. Nu skal vi se noget om Nerf med en skyder, der er elektrisk, som der kan skyde med ildskud. Og jeg vil vise, hvor den kan skyde mellem skuddene. De her to skud. Så nu ligger jeg lige iPad'en, så I ikke helt kan se noget. Men jeg skal nok vise jer, hvordan det ser ud, når jeg skyder med dem. Ja, der kan så et sigtekort for eksempel. Men den er rigtig sej. Jeg kan godt vise jer, hvordan det er, det ser ud, når du skyder indenfra. Det kan jeg faktisk godt vise jer. Se. Derinde. Der bliver skuddene sat ind. Så bliver det affyret ud af med en eller anden slags herover, så trykker den ud. Og den herinde, der er to, der skubber den videre fremad, og så tror jeg, der er noget luft, som der så flyver ud, så den kan komme ud af. Og så læser det ud, når den er i gang. Men ja, det var så det for i dag. Hej hej YouTube!